Så. Let. Tryk, ja. Hold trykket hele vejen. Tryk. 2 til. Let. Trykke. På den sidste. Trykke. Tophastighed. Ingen anelse. Godt gået, Emil. Let. Og du går. Så kom lidt ud af igen. Okay. Men altså, det skal selvfølgelig også være en balancegang, hvis du synes, der føles bedst. Ja. Og så er det en stor cirkel. Så hopper vi bare. Så vi gå og slå hinanden. Og alle kursister, de trækker mig sådan væk. Og så er der bare gå. De aner ikke, hvad der foregår. De har aldrig oplevet noget lignende. Magic Mike kursus. Jeg har skrevet i truseren. Der bliver brug for noget fyndtør. Lige for at det pisse her op, ikke? Det er jerkklokke! Vi får et hoved over røv herovre! Vi bliver belønnet! Så ingen grund til delikat behandling.